Er nok de absolut bedste i verden i de år der. Vi står jo over for at kan vinde vores femte partitel sammen. Og der gik starten, og det er Hans Nielsen ind i første sving. Aftalen normalt at ham, der starter på indebanen, han kigger lige en gang ud, hvor min marker er han med. Og hvis han er med, jamen, så lader man ham komme lidt foran. Hvor er Gunnarsen? Ja, Gunnarsen er på sidste pladsen. Jeg stejler de første 3-4 meter, og så får jeg mig trukket lidt op på cyklen, og så går den ned, og så bliver jeg klemt ind i første sving. Så kom Gunnarsen op på 5. pladsen. Det kan blive et meget vigtigt point. Og jeg kan jo sådan set kun kigge bagud og håbe på, hvor blev der af, jeg gik over. Så kom han det sidste. Og der var jeg sådan forbandet inde i mig selv også. Jeg misser den. Men kunne så se, han skød i front, og så vidste jeg, at den skulle bare køres hjem. Men nu nærmer han sig, han har kun 100 meter igen. Og der, det tærne fag baghjulet. Hans Nielsen gør det. Det betød, at det var den 17. i rækken, og det blev den sidste titel, jeg nogensinde vandt. Det er flot kørt af de to danskere. Det satte så et sørgeligt punktum, da vi kørte VM-hold, da Erik så havde sit uheld. Det blev det punktum, der blev slået for min karriere. Læg mærke til, hvordan Erik Gunnarsen skærer ind fra yderbanen, når han er fri af de andre. Da de der rammer Gunnarsen, og så kommer Simon Cross bagfra, og rammer Gunnarsen, der falder bevidstløs om på banen i Bradford. Det er et voldsomt uheld. Jeg er taknemmelig for, at jeg har været så heldig, at det ikke gik værre, end det gjorde. Efter nogle minutter blev en stadig dybt bevidstløs Erik Gunnarsen kørt bort til det nærmeste hospital. Da Erik han holdt op med at køre, da han blev skadet, og der mistede jeg ligesom en lille smule fokusering på en, som jeg virkelig ville slå, og man kan sige, at det skadede også lidt min karriere efter det. Erik og mig var også store rivaler selvfølgelig individuelt, og vi blev rigtig godt sat op imod hinanden, og vi ville slå hinanden for alt i verden, fordi vi var de to bedste i verden. Ikke? Jeg har haft nogle gode år. Jeg har haft meget succes og selvfølgelig også haft en rimelig økonomisk ud af det. Det er 3-2-1. Jeg er talentudviklingstræner under Team Danmark og DMU. Ja, det er jo en lille talentfabrik, vi er i gang med, og jeg har et drømmejob, hvad det angår.